Vi elsker at stå på skateboard. Men det er ikke så nemt, når vejret det ser sådan her ud. Man vil tro, en Google-søgning lige kunne afsløre de bedste steder at stå på skateboard. Men de ligger alle sammen uden for vores rækkevidde. Vi har efter mange kilometer i gader og stræder endelig fundet et lille sted, som er upåvirket af vejret, og som ligger lige her inden for vores rækkevidde. Vi har fundet det her lille område under den her store fede bro. Det gør, at der ikke kommer noget vand på. Så selvom det regner, så kan man stå på skateboard her. Og det er ret vigtigt i en by som Vancouver. Det er ikke mine favoritelementer, der er her. Det er primært street, og jeg kører i hvert fald mest sådan noget rampe. Men det er nu meget sjovt. Nogle små ledges. Og ikke for stort, så jeg kan godt følge med, selvom jeg ikke er særlig god til det. Tommy han er til gengæld god til det. Hvad synes du om det her sted? Ja, det er meget fedt. En lille bænk. Og nogle små curves, man lige kan grind lidt. Chill sted. Nu er der vist ikke andet for end bare få varmet lidt op, og så komme i gang. Og så får I en super fed skateboard-sekvens her. Vi har været i gang i halvanden time, og jeg har stadigvæk ikke lavet en kickflip i dag. Det er lidt skidt, så fortsætter kampen med de dumme kickflip. Vi er godt nok færdige for i dag. Det var 2 timer skateboarding. Ja, det var hårdt. Men vi fik også nogle tricks. Det må man sige. Og egentlig så er der ikke så mange ting her, men hvis der ikke er så mange, der spiller basket, så kan man lige bruge det her flat ground til lige at pølle rundt i sine kickflips, eller hvad man har pølle rundt i. Ja. Ja. Der er ikke mere for i dag. Så ses igen på søndag. Hej.